Nu har jeg forbindelse til en, som skulle have været med i dag. Kenny Kariwasam fra Roskilde, som lige nu er på et tog på vej til Aarhus. Hvad tænker du om, at det ikke bliver til noget alligevel? Jamen, jeg synes, det er helt grotesk, at det er lige dagen før. Nu vidste jeg jo i et par ugers tid, at de havde offentliggjort et helt program for, hvad der skulle ske i dag på deres hjemmeside Midttrafik. Og lige da de offentliggjorde det, så tænkte jeg, okay, så kan jeg købe en orange billet, og så er det sikret. Men den her orange billet, det kan jo ikke refundere, så nu tager jeg en tur til Aarhus bare for at køre. Hej med jer, så er jeg kommet til Aarhus. Det var meningen, jeg skulle have været med til indvielsen af den nye letbane her i Aarhus. Men dagen forinden, i går, der har Trafikstyrelsen altså meddelt, at de ikke kan godkende den nye letbane. De mener simpelthen, at sikkerheden den ikke er i orden her på Aarhus Letbane. Selvom direktøren for letbanen mener det modsatte. Nu har jeg købt en orange billet her til Aarhus, og den kan ikke refunderes. Så nu må jeg finde ud af, hvad jeg så skal lave her i Aarhus. Og jeg synes, vi starter med at gå over til dokken, hvor hele arrangementet egentlig skulle have foregået. Nå, jeg har lige fået at vide, at jeg ikke kan komme op ad rulletrappen her ved Banegårdspladsen. De er ved at lukke af. Så nu var jeg lige heldig for at komme herned. De havde ikke lukket af ned hen ved trappen her ved broen herover. Letbanens første tur skulle endda have været sendt live på en stor skærm, der nu er taget ned igen. Ligesom en stor scene, hvor der skulle have været holdt taler. Og gospelkor skulle have sunget. Borer og bænke er også ved at blive fjernet, og modelklubben Modelparken havde deres nye letbanemodel med skinner med til åbningen, som nu også er pakket sammen. Altså et stort planlagt arrangement er nu helt væk. Der var endda også bagt 4.000 små kransekager og 1.500 boller til indvielsen, og det skulle selvfølgelig ikke gå til spil. Nå, der sker ikke særlig meget her ved dokken, så hvad skal vi nu finde på? Jeg valgte at tage til den gamle by for at se et gammelt lokomotiv fra 1920. Nå, men så er jeg taget ind til den gamle by her. Selvfølgelig det er en lidt dyr billet, når man ikke skal være her så længe, men når man ikke har noget andet at lave, når letbanen ikke gider fungere, så nu tager vi ned og ser F-maskinen. Lad os se den. Det er F-maskinen 694, som blev bygget af Frichs i Aarhus. Den er nu permanent udstillet i den gamle bys nye Aarhus Fortællerudstilling. Den er udlånt på langtidsbasis af Danmarks Jernbanemuseum i Odense.
F-694 er et rangerlokomotiv, som blev brugt på blandt andet Aarhus Banegård, godssporene og havnesporene i Aarhus. F-maskinerne var arbejdshesten på landets statsbanestationer i næsten 60 år. De første F-maskiner blev indkøbt i 1898, og typen var i tjeneste indtil 1960'erne. DSB anskaffede igennem årene i alt 125 F-maskiner, og 60 af dem var leveret af Frichs i Aarhus. Udstillingen har også lidt om Aarhus' gamle sporvogne, som kørte sin sidste tur i 1971. Nu får Aarhus en moderne letbane, og der er også delte meninger om, hvad der er en sporvogn og hvad der er en letbane. Jeg vil selv mene, at Aarhus får en letbane, mens en sporvogn er sådan en type her, som jeg så i Milano under vores Interrail-tur. Resten af dagen måtte gå med at komme så tæt på letbanens tog som muligt, og ellers bare kigge lidt rundt omkring banegården. Nå, vi fik ikke lov til at se letbanetogene på deres værksted, så vi må nøjes med at se Vejrejubaren og Tango heroppe fra Ringgadebroen, lige over banegården. Så blev det ikke til letbaner i dag, men så fik jeg da set en masse andet i Aarhus. Dog fik jeg kun set IC3'er og Lint 41 i drift. Selv IC4'erne holdt stille i dag, men det var kun på grund af et sporarbejde mellem Skanderborg og Horsens, og derfor var der ikke plads til alle tog på strækningen. We'll be right back.
Så må vi se, hvornår letbanen så kører igen. Der er i hvert fald kommet en positiv ting ved, at jeg kom til Aarhus. Det var, at han mødte mig. Mads Christian Stamme. Ja, så tak fordi I så med i den her lidt anderledes video. Se gerne flere af mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Like og abonner. Mit navn er Kenny Cardi Vassam. Og det her er Mads Christian Stamme igen. Hej. Hej.